Han har ingen bror. Han har Elias. Elias är 4 år gammal. Ja, han har gjort det. Men Morten har en bror, det är det jag menar. Elias är hans halvbror. Ja, det vet jag gott, Ricky. Men kallar alltså, man inte det? Någon gång så kallar folk deras halvsyskne för syskne, ej? Så måske er Morten og flere halvsøskende. Det er det, jeg mener. Hvorfor så du ikke det direkte? Ja, jeg prøvede, men så blev jeg nødt til at overbevise dig om, at jeg ikke fuldt overlæg troede, at 4-årige havde skudt 2 mennesker i 2 forskellige lande i løbet af de sidste 24 timer. Det lærte som, at du troede det. Nej, det gjorde det altså ikke. Jo. Her er den. Her, der er han sammen med sin mor. Han har den af familien, så isolerer han sådan på den måde, hvad der er sket for ham. Og kanskje ikke tykte om sin familie? Nej, det ser jo ikke sådan ud. Du kan ikke dra slutsatsen, at de tykte om varandra, bare for at de ser glade ud ihop på et fotografi. Vi finder ikke noget som helst, der binder morerne sammen. Intet. Vi har ikke engang fundet hele Ankers bil endnu. Hvad laver du? Går igennem rapporten om Kevin Larsens død. Der er ingenting, som tyder på, at det er noget andet end selvmord. Tænker du på Hans? Nej, jeg tænker på Kevin Larsen. Soga. Hur kom du in? Ja, jag sa vem jag var i receptionen. Det ska inte räcka. Ja, men du vet, de flesta människor de vill träffa sin mamma. Kom. Vi kører tilbage igen. Nej, jeg skal jobbe. Der er ingenting, du kan gøre. Der er fyldt med teknikere derinde. Men du kan miste noget. De misser ingenting. Tjekke, de har det under kontrol. Der er ikke mere, du kan gøre lige nu. Kom, jeg kører tilbage igen. Nej, jeg er sjovfald.